den her tid, hvor følgende kommer frem, det må være noget helt specielt for dig. Ja, det er jo... altså, der er jo ikke så meget nattesøvn. Det er jo det værste jo. Men udover det, så er det jo altid dejligt at tage imod følge. Kan det passe, at man sidste år her på stedet altså bedækket over 200 hopper? Ja, 222 tror jeg, vi nåede på, og vi har forventninger om, at vi i år kommer over 250. Når man får 200 plus hopper ind, der skal bedækkes, du fortæller 220, altså der kommer jo ikke 200 følge ud af de 200 hopper. Nej, altså det kommer, altså det bliver cirka 85% drægtige, og så falder der jo 10% fra af dem, som hvor de kaster, eller hoppen dør, eller følget dør i folingen, eller umiddelbart efter, og sådan, så det er ikke, så der bliver vel en følgeprocent på cirka 70-75. Det kan, som du siger, det her med nattesøvn, det må du vente med til juli måned. Ja, det er lidt, det kan være lidt hårdt, men så om aftenen, når vi kommer ind, så vi er altid i stallen til midnat igen og tjekke hopper, og så kan man lige nå et par timer på sofaen der som regel. Så mit vækkeur, det ringer, når vi har nogle folinger, der er lige op over, så ringer det for hver 5 kvarter. Så kigger jeg lige, om der er noget på gang. Sidste år, Niels Jørgen, da D'erne de var i derby-overgangen, der stod du foran en sæson på nuværende tidspunkt, der i april-maj, hvor du havde et par heste, som der bar Shadow-navnet. Jeg tænker Dixon Shadow, Dusty Shadow. Men vi ser jo også mange af dine afkom, de en gang imellem skifter kendel-navn, ja. Om man må sige. Men de bliver døbt Shadow alle sammen, eller hvad? Ja, det gør de ikke, fordi nogen køber dem jo allerede som helt små, eller før de nogen, der har bestillingsarbejde, ja, nærmest. Og så hvis de ønsker, at de skal hedde et andet navn, så er det ok med mig. Forud for den her sæson, der må du være uhyre spændt på pengeskabshesten. Altså Franz Jäger, en lillebror til Dixon Shadow og Cadillac Shadow. Altså det er jo noget helt tegner til at blive noget ekstraordinært. Ja, det ser da rigtig godt ud indtil videre. Og det bedste er det, at Jeppe Juhl, han har en, der hedder Fast Shadow, som han siger, at den kan tage dem udvendigt fra. Det er en af de absolut hotteste snakheste i Danmark, Franz Jäger der, som er efter Ocarina FH. Hvad har de forskellige folk, som har med dig at gøre, hvad har de sagt sådan omkring Franz Jäger, som vi ikke har set endnu? Jamen, de siger bare, at den er god, og nu har jeg jo haft heste og opdrettet heste i mange år, og hvis de blev lige så gode, som alle folk de siger, inden de kommer til start, så ville det meget nemmere at være opdrettet. Men Frantera, den har jo vist det, at den kan noget særligt. Er du på toppen af opdretterstatistikken, når de har rullet 2020 færdig? Det forventer jeg da. Jeg håber det i hvert fald.